Jeg tror, at en masse unge drenge, de ved i en meget tidlig alder, at man kan godt blive professionel herrefodboldspiller. Og det kunne da bare være vildt fedt, hvis kvinderne også kunne have den tanke fra en tidlig alder. Fordi hvis det er en stor passion og en stor drøm, så er der jo ikke noget, der skal sætte en stopper for det. Jeg hedder Katrine Møller Kyl, og jeg er 19 år gammel og spiller fodbold i FC Nordsjælland og på kvindelandsholdet. Jeg spiller central midtbane, som er en lidt spilfordelende spiller. Jeg kan godt lide at komme på bolden og finde de små rum, hvor man kan vende sig. Og jeg kan godt lide at sætte andre spillere op. Jeg laver mange flere assist, for eksempel, end jeg selv scorer mål. Jeg startede med at spille fodbold, da jeg var 5 år. Det var faktisk ikke rigtigt det sociale aspekt fra fodbold, der gjorde, at jeg blev ved. Det er selvfølgelig kommet med tiden, og jeg ved, hvor vigtigt det er at kunne på et hold og have et godt sammenhold. Men det, der fangede mig mest, var egentlig det individuelle. Og det gjorde også, at hvis der var noget, jeg ikke kunne til den ene træning, så gik jeg hjem og trænede det i haven, så jeg kunne det til næste træning. Og så kan man bygge endnu mere på, så man også laver en vending ud af det, og det kan se sådan her ud. Jeg kunne blive helt irriteret, hvis der var noget, jeg ikke kunne finde ud af, hvilket også er en stor motivation til at gøre det bedre. Jeg har altid elsket at se de der fodboldvideoer på YouTube, hvor de laver sindssygt fede tricks, og så kan man jo altid selv gå ud og træne. Da jeg var yngre, der var det ikke min store drøm at blive professionel fodboldspiller, fordi at man ligesom altid har fået at vide, at du skal også have en uddannelse, og du kan ikke leve af at spille fodbold. Og da jeg var de der 16 år og kom på min første kontrakt, det var ligesom der, at det gik op for mig, at man faktisk kan tjene penge på det. Og at man allerede som ungdomsspiller kan få en kontrakt, det er jo et kæmpe skridt for kvindefodbolden. Og det gjorde jo også, at jeg kunne sætte mine mål meget højere, fordi jeg ligesom vidste, at man som kvindefodboldspiller også kan blive professionel en dag. Selvom at jeg har spillet 19 kampe, så ændrer det ikke noget, hver gang jeg skal træde på banen og spille en landskamp. Jeg er stadig lige så spændt og lige så nervøs, og jeg sætter lige så stor pris på det, hver gang jeg spiller en kamp. Det at skulle selv være en, der spiller en landskamp nu, det er jo bare en drøm, der er gået i opfyldelse, fordi jeg ligesom altid har siddet foran fjernsynet og set på kvinderne spille på den store scene. En landsholdskamp, det er bare noget helt specielt, fordi man ligesom står sammen som Danmark og spiller for Danmark. At man ligesom har hele ens land bag sig, det er en helt speciel følelse. Jeg er god som midtbanespiller, fordi at jeg har et godt overblik og en god spilforståelse. Det skal man som midtbanespiller kunne se, hvornår man skal stikke sine modspillere dybt. Og så er jeg også en god midtbanespiller, fordi at jeg har en god teknik. Jeg har altid fokuseret meget på min teknik, siden jeg var helt lille. Jeg tror, at intensiteten og aggressiviteten i en fodboldkamp, det er ikke noget, der altid har været naturligt for mig. Da jeg var yngre, var jeg faktisk en meget lille pige, så jeg har aldrig været den, der kunne skubbe hårdest eller komme ind i de store taklinger. Men det er sindssygt vigtigt, når man kommer højere op på niveau, og også noget, jeg har bygget på med, fordi at man skal kunne matche sine modspillere, også fysisk og i forhold til aggressiviteten. Det, at jeg blev udtaget til landsholdet, det var egentlig et lidt af et chok for mig, fordi jeg vidste slet ikke, jeg var så tæt på at kunne blive udtaget. Jeg kan stadig huske det, som om det var i går, når det var mig, der sad ude på sidelinjen og så kvindelandsholdet spille, eller de store hold spille, hvor stort det var. Og så nu at kunne give de unge piger den oplevelse, det er bare et kæmpe skridt også i min fodboldkarriere, og jeg elsker at se den gode stemning og mærke alle de søde unge piger, der spørger mig autografer. Og man kan virkelig mærke, at man inspirerer nogen, og det er jo bare vildt dejligt. Hvis du gerne vil være god til at spille fodbold, så synes jeg bare, at du skal træne det, du synes er sjovt til at starte med. Fordi så finder man også en meget større motivation i det, man laver. Så hvis du synes, det er vildt fedt at drible eller have en god teknik, så lav nogle dribleøvelser ude i haven. Det gjorde jeg vildt tit, da jeg var yngre. Jeg stod og brugte en masse tid ude i haven på at bare lave forskellige touch på bolden. Og hvis du synes, det er vildt fedt at sparke på mål, så skal man da bare ud på en legeplads eller et stadion et eller andet sted og finde et mål, og så kan du stå og træne der hele dagen. Så øvelse, det vil jeg nok sige, det er en rigtig god måde at blive god til fodbold på. Selvfølgelig er det kæmpe stort, og jeg er mega stolt om selv, at jeg får seniordebut her i Nordsjælland, eller få A-landsholdsdebut. Men det gør også bare, at jeg sætter nye mål, så jeg føler slet ikke, at jeg er færdig med min karriere endnu overhovedet. Når jeg for eksempel er blevet sammenlignet med Pernille Harder, så er det da også et kæmpe skulderklap. Det er da helt vildt at blive sammenlignet med en af verdens bedste fodboldspillere. Men jeg tror også, det er vigtigt, at man husker, at man har sin egen historie, og man laver sin egen historie. Og hvis jeg ikke bliver lige så god som Pernille Harder, som der er jo stor sandsynlighed for, fordi hun er en af verdens bedste, så at det ikke bliver en fiasko.
Min drøm er helt sikkert at komme ud fra Danmark og spille i udlandet. Det har været en drøm i lang tid nu, men det er ligesom også nu her, at det er ved at blive en mulighed for mig. Så det bliver lidt spændende, hvornår jeg tager det næste skridt, men jeg er vildt klar på det. Hvis du godt kunne lide det, du så, eller hvis du gerne vil se mere, så klik ind på DRTV og se mere Vision herpå. Fik du målet med der? For det var jo godt. Kan man se det? Nej. Jo. Ha ha ha.